alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen Spiller GTA 5. Jeg har startet den her intro et par gange, fordi jeg ved ikke hvad, jeg bliver ved med at sige mærkelige ting. Det gør jeg åbenbart altid i de her introer. Jeg håber det er okay. I må altid gerne efterlade et like og husk at hjælpe mig på den bedste måde muligt. Og det er ved at dele den her serie med jeres venner. I må gerne svare mig på, hvad vil du helst? Kunne alle sangstekster udenad? Eller alle skulle stå i kø? I kan se mit svar nede i kommentarfeltet. Yes, lad os komme tilbage. Vi er ved at sætte endnu et heist op. Det er lidt kringlet det her, fordi det er faktisk et nyt heist. Og ikke det heist, som vi har sat op før. Så jeg håber der stadigvæk, at når jeg er færdig med det her heist, at jeg kan tage og gennemføre det heist, jeg egentlig havde sat op. Så det er lidt kogt det her. Lad os nu se, hvad der sker. Vi skal stjæle en tow truck her. Kan jeg slå ham her ud, så han ikke bliver sur på mig? Ja, hvorfor er det, jeg altid skal trykke på den forkerte knap? Jeg tror lige, jeg slår ham her ud, så han ikke ringer til politiet. Stakkelsmand. Jeg skal bare lige være sikker på, at du ikke vil sige noget. Okay, dude. Så vi stjæler lige den her. Jeg var lidt bange for, at han ville tilkalde politiet, hvis jeg valgte at lade ham være i live, eller ikke være i live, men lade ham stå op, så kunne det godt være, at han lige fandt på det. Så vi skal køre den her tow truck i mål. Jeg ved ikke om I folk har spillet GTA Vice City. Det er virkelig gammelt nu. Hvornår var det fra? 2003 eller 4 eller 2 eller sådan noget. Det spil, det var altså, det er virkelig et af mine yndlingsspil. Det der er sjovt ved det spil, det er, det er faktisk mere eller mindre, så virker det bare som om, at de virkelig godt kunne lide filmen Scarface. Hvis I har set den, med, er det Al Pacino? Det kan jeg ikke huske, om det er ham. Det tror jeg, det er. Jeg tror, det er det, han hedder. I må lige rette mig ned i kommentarfeltet, hvis det ikke er det, han hedder. Og det er sådan en gangsterfilm, mafiafilm, og der er så mange ting i den film, eller i det spil i Vice City, som bare er taget seriøst direkte fra den film. I skal prøve at spille Vice City, og så prøve at se filmen, eller gøre det i den omvendte rækkefølge. Det er altså virkelig morsomt, hvor meget der er bare taget direkte derfra. Der er i slutningen af, jeg kan ikke huske om han reelt gør det i spillet, men der er i slutningen af Scarface-filmen, hvor han siger "Say hello to my little friend", og så skyder han bare sygt meget og går amok. Og jeg vil ikke afsløre hvad der sker, selvfølgelig kommer jeg lige til at tænke på, men jeg mener der er en lignende scene faktisk i slutningen af Vice City. Så der er en lille random fact om et af mine yndlingsspil. Det kunne være fedt hvis det blev remade på et eller andet tidspunkt, fordi det er et virkelig godt spil. Jeg kan huske, at Molle, eller hvad han hedder, Mr. Fausing, jeg tror han er den eneste, der nærmest har lavet en gennemspilning af det på dansk. Jeg tænker lidt, om det er et projekt, jeg engang kaster mig ud i, fordi det er et sygt godt spil. Så det kunne sagtens være, det kommer til at ske. I må lige skrive, hvis I har spillet det spil, og hvad I synes om det. Jeg synes virkelig, det er et af de bedste spil. Det kom på Playstation 2, men jeg havde det dog ikke til Playstation 2. Jeg spillede det på PC, da det endelig udkom. Hvis det kom ud på samme tid, tror jeg ikke det gør. Men jeg spillede det i hvert fald på PC. Og nu har jeg det på Steam i sådan, jeg købte sådan en bundle med alle spillene på et eller andet tidspunkt. Så jeg har 3'eren og San Andreas. Men det sjove er, jeg tror jeg har sagt det her på et tidspunkt, det sjove er at Vice City faktisk kører i 4K. Det kan man sætte det til, men det gør San Andreas ikke. Så det er sådan lidt, det er lidt spøjst. Okay, så hvor mange missioner har vi? De har heller ikke lige placeret dem sådan tæt på hinanden. Det kunne de måske godt lige have gjort. Så tager vi altså den her i udkanten. Så skal vi køre ind i byen til den her, og så køre ned mod den sidste her. Kan I vide hvad vi så skal have fat i? Jeg har også gennemført GTA 3. Jeg tror det må efterhånden virke rigtig gammelt, når man spiller det. Hov, nu er der conference call. Hvad siger I, drenge? Tow truck is at the lot. That is beyond annoying. Okay, så det her, okay, getaway, det skal nok være et hurtigt, en hurtig bil dog, med 4 personer større. Okay, vi skal finde et getaway vehicle. Så det vil sige, at vi skal ringe til Michael, når vi har fundet en bil, som er hurtig, men der skal sikkert være 3 eller 4 sæder i hvert fald. Nok 3 sæder. Så jeg tror vi skal finde en der er hurtigere end den her. Den er fin nok, men den er sådan, jeg tror ikke den er for hurtig nok. Den der måske? Ah, eller hvad? Den ser sådan lidt hurtig ud. Eller kan der kun sidde 2 i den? Der kan kun sidde 2 i den. Den tror jeg ikke er god nok. Hvad med herovre? Det er den samme bil. Det er den samme bil, ja. Er det den samme bil? Jeg tror det er den samme bil. Hvorfor har de alle sammen den samme bil, bare i forskellige farver her? Den kan også bruges som getaway vehicle. Der kan kun... Den der bil er måske egentlig endnu bedre end den der, jeg har. Nej, jeg tror det er nogle skodbiler så i forhold til den her faktisk. Jeg går lige ind i den her og tænker, bob. Vi kører videre. Jeg er faktisk rimelig op at køre i dag, fordi... Jeg tror jeg har fortalt det et par afsnit siden, men jeg har problemer med at skulle komme ind i USA, fordi jeg har været i Libyen engang, som er på deres liste over steder man ikke lige må have været, uden man lige skal til sådan en samtale. Så jeg har endelig fået, i dag fik jeg mit visa. Jeg er super glad. Jeg er her. Er den kørt? Hvad er det? Nu er den kørt. Hør fra. Okay. Okay, den har skiftet plads. Hvad er det? Det må være et eller andet der kører så. Okay, vi prøver lige at køre tilbage her. Ej, lad være med det. Kør. Okay, vi prøver at køre fremad her. Okay, den kører. Jeg kan se den kører der. Fint nok. Det er et eller andet kørende, vi skal have fat i. Hvad fanden er det? Kom så. Hvad er det? Har det. Det er en skraldevogn. Okay, kan vi vide om det er sådan den samme slags mission som i GTA Online? Hej, undskyld, jeg skal lige have jeres bil. Sorry. Altså, jeg vil gerne have, at I helst ikke kommer til skade, så hvis du nu... Gå nu væk, dude. Jeg vil helst ikke køre derned. Ej, så seriøst, så er politiet efter os. Og vi skal væk fra dem i en trashvogn. Nej, kom nu. Jeg tror nemlig det er et godt sted at gemme sig. Kom nu, fart på. Ikke alt det der fis. Okay, jeg prøver lige at gemme mig herinde. Det går sygt hvis det virker. Gem dig. Politiet kører også derover. Kom nu. Gem dig. Lad være med at køre herind. Lad være med at køre herind. Jeg gemmer mig lige så godt. Det er så stenet, at man kan... at man skal gøre det her for at slippe væk. Det værste er, hvis de opdager en, når man lige er sådan en millisekund fra ikke at blive opdaget. Ja, yeah, okay. Fantastisk. Okay, det var heldigt det der, at der lige var sådan et sted her. Nå, se om jeg overhovedet kan komme ud herfra. Oh my god. Det er det jo. This is the worst. This is literally the worst. Skal jeg bakke ud sådan her? Okay, vi laver lige en 40-punkts vending her. Oh my god, Jørgen og bak. Ikke dræb nogen på vejen ud. Ej, det er den forkerte vej. Oh my god. Seriøst, jeg kan altså godt køre bil i virkeligheden. Det her, det er bare kogt. Sådan. I det mindste skal vi ikke flygte fra politiet. Det tror jeg ikke havde gået så godt. Gå nu væk, folkens. Jeg kører en stor skraldevogn her. Jeg gider jeg ikke. Det er gøjl. Det er en gøjler missioner, det her. De her dejlige heists op er nice. Eller sådan noget. Nå, men jeg har fået mit visa i hvert fald i dag, så jeg glæder mig sygt meget til at komme til USA. San Francisco skal jeg afsted til. Det er planen, og jeg håber lidt, at jeg kan... Jeg tør ikke at love, at jeg daily vlogger. Det tør jeg simpelthen ikke. Men jeg vil gerne prøve det, så hvis der kommer daily vlogs op, så er det fordi, jeg har taget mig sammen. Det der er med det, det er, at vi skal lave roadtrip. Så det vil også sige, at jeg ikke er sikker på, at jeg har godt internet hele tiden. Så det kan godt blive ret presset med at lave daily vlogs, hvis det er planen. Så jeg... Som sagt, jeg har ikke lovet det. Jeg har ikke lovet daily vlogs. Jeg har ikke lovet det, fordi det kan godt gå helt galt. Så, nu er det sagt. Leave the garbage truck. Det kan jeg da finde ud af. I have left the garbage truck. Giv videre om den holder her, bare fordi den er en god getaway car. Okay, nu har vi to ting her. Hvad har vi på kortet? Okay, det er egentlig fesen, jeg havde planlagt den der rute frem og tilbage, men det kan vist overhovedet ikke bruges til noget. Vi skal simpelthen heroppe have fat i det sidste. Eller de to sidste ting. Så vi skal nok også køre derfra og tilbage igen. Ej, hvor stenet. Kan I vide, hvad det er, vi skal have fat i? Er det gasmasker måske? Hvad siger drengene? Sanitation trucks there now, so don't you bother. Åh, undskyld. Det var ikke min vilje. Se, ja, det er lige før jeg tror, at den bil, vi kørte forbi, der var en bedre getaway car end den her. Jeg tror simpelthen, den er for langsom. Men jeg er ikke helt sikker. Wow, cement. Ja, wow, wow. Okay. Som han siger der, så skal vi have en getaway car. Kan der sidde 4 personer i den der? Den er ret nice. Det er egentlig ikke griner en bil. Hov, hvor politiet er her. Jeg har ikke lyst til at sjæle, når der er politi. Skal vi ikke have den der? Den er sådan helt skriggrøn. Den er nice. Nej, okay. Gå ind i den rigtige bil for delen, Trevor. Åh. Gå nu ind i den her bil. Oh my god. Hvad var det for noget? En kæmpe fail. Seriøst, de har automatiseret at gå ind i en bil-ting i det her spil. Det fungerer altså virkelig, virkelig ikke særlig godt nogle gange. Og når jeg mener sådan ikke særlig godt, så mener jeg sådan virkelig dårligt faktisk. De stopper slet ikke for mig. Jeg vil have deres bil. Du skal have den gule. Nej, nu vil jeg have den der grønne der. Would you stop? I want the green car, dude. I want the car. Sådan. Ellers så må jeg bruge min våben. Okay, jeg tror han døde af det der. Ja, han døde af det der. What? Det er en så grim bil, at vi bliver nødt til at bruge den. En diskret lokation. Det kunne godt være. Er det ikke, hvor Franklin bor næsten? Vi gemmer den. Nej, eller hvad med det? Vi gemmer den. Hvad fanden? Hvad sker der? Hvad fanden laver du? Hvorfor er det, jeg bliver ved med at hoppe, hver gang jeg vil slå? Hvorfor er der så mange dudes, der vil slå mig her? Er det fordi, de har set mig? Okay, nu er politiet også efter mig. Det er fra en ting til den anden ting her. Hvad sagde den? Hvad er det, der sker? Kom herind. Okay, han åbner bare døren. Det er dumt. Det er dumt. Det er super dumt, det der. Okay, jeg gemmer mig lige her. Det er okay, jeg gemmer mig her, politi. Jeg har virkelig ikke lyst til at lege mere. Hvor var det sindssygt det der. Og skål igen. Nej, det virker som de er på vej herhen. Please, stop med at være efter mig. Nej, der er de. Nej, nu kommer til at slå ham. Nej, alt går galt. Alt går galt, jeg vil jo bare have den bil. Jeg vil bare have den bil. Ej. Så får jeg ikke engang bilen. RIP Jørgen. Skriv ned i kommentarfeltet. RIP Jørgen. Ej, det var som om det var sådan en serie af små ting, der gik galt. Og så gik det så helt galt til sidst. Så, ud af bilen. Ud. Ja, tak. Ej, hvor var det stenet. Jeg ville lige have haft en bil der, mand. Der kan der sidde 4 i den her. Den holder vi et eller andet sted, og så gemmer vi den. Er det her et discreet location? Lige så ringer vi lige til Michael. Der er handicapparkeringen. Vi prøver lige at ringe til ham. Busy. Hvorfor har han en blimp? Hvor er Michael henne? Nej, jeg vil ikke hang out. Jeg vil faktisk bare gerne have, at han... Guys, remember, leave it somewhere secluded and call the others to see where it is. Okay. Hvem er det, der har fundet på det her idiot-gøjl? Nå, det må ikke være her. Okay. Så prøver vi at efterlade den et andet sted. Okay. Er det her verdens mest uheldige episode? Er det her legit verdens mest uheldige episode? Den her bil kan jeg nu ikke bruge. Hvad er det, der foregår? Okay, nu klarer vi bare de her ting. Så finder vi den her getaway vehicle til sidst. Altså, hvad er det her for noget? Kan I komme ud herfra? Hold nu op. Ja, jeg er glad for, at han brokker sig lige så meget, som jeg gør, Trevor. Det var da helt utroligt, så uheldig jeg var. Nå, lad os køre videre her. Nej. Okay, hvad har vi herinde? Skal jeg ind og skyde eller sådan noget? Eller vil det have, at jeg køber noget? Buy 3 boiler suits. Okay. Navy boiler suit. Okay, kan vi... Jeg skal lige se, om jeg har mit gear her. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg fik købt det... Grip, flashlight, suppressor. Alt er købt til ham her. Godt nok. Køber lige nogle flere skud. Og måske noget body armor også. Lækkert. Vi kommer nok til at skulle bruge det på den her mission i hvert fald. Okay. Okay. Fedt, at der er sådan en mission complete. Den her bil kan jeg vel egentlig også bruge som getaway vehicle, hvis den er. Boiler suits can come off the shopping list. Okay, lad os køre den her vej klar. Den sidste setup ting. Og så få placeret den her bil, så vi er klar til den sidste mission her. Den her, den der er ret god som getaway vehicle, tror jeg. Wow, okay. Ja, den her bil er da nice. Den er bare grim og brun. Brun er ikke lige min farve. Sådan lidt for 70'er art til mig. Nej, se sådan nogle 70'er hjem. Det er bare orange og brun over det hele. Sådan nogle rigtige 70'er hjem. Jeg ved ikke, hvordan det kunne have været mode på et tidspunkt. Oh my god. Der har vist ikke været brug bedre og sådan noget på det tidspunkt. Oha, det er til gengæld næsten lige så slemt. Det der helt lyse skandinaviske design over det hele. Det er virkelig næsten før det er lige så slemt efterhånden. Men det er dog bedre end det der brune og orange noget. Kan jeg efterlade den her getaway vehicle? Jeg ved ikke engang, om den kunne bruges. Det kan den vist godt. Hvad skal vi her? Buy 3 masks. Okay. Kan jeg gå ud af den her? Okay, vi skal bare købe 3 masker. Okay. Det kan vi nok godt lige. Så kan vi nok godt bruge den samme bil her. Jeg var bange for, at den ville forsvinde eller sådan noget. Hey dude. Jeg skal købe 3 masker eller? Okay, hvad har vi her? Grøn monstermaske. Og vi skal være luchadores. Bare sådan en Jan-flashback. Sådan. Tak skal du have. Fedt. Så fik vi også dem. Det var en nem mission. Det virker næsten mere som sådan en, hey, du kan rent faktisk købe masker og sådan noget, hvis du vil. Jeg skal bare lige placere den her bil et sted. Hide the vehicle in a discreet location. Det kan være, at det her det er en discreet location. Hov, men er der, kan der sidde fire i den der? Det kunne der nok ikke. Er det her det diskret lokation? Okay, så skal jeg ringe til Michael. Hvor er Michael? Der. Hej Michael. Mark Getaway Location. Så tager vi den brune bil. Lyddesign er super nice her. Good work, T. Where'd you put it? Vespucci Canals. All right, that's everything. I'll call Steve. Wow, har han siddet og indtalt alle steder i spillet, eller hvad? Hold da op. Ej, hvor sindssygt. Hey, dude. Hop lige den der. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Okay, så skal vi ned og klare det der heist. Ej, hvor sindssygt. What are you doing? Oh my god! Okay, det burde jeg slet ikke grine af. Åh, den er nice nok, den her. Ved I hvad, det heist, det tager vi i næste afsnit. Tusind tak, fordi I har set med. I er fantastiske mennesker. Husk at svare mig på dagens dumme spørgsmål, som er: hvad vil du helst? Kunne alle sangetekster uden A? Eller aldrig skulle stå i kø? Husk efter at like, og husk at den bedste måde, hvorpå I kan hjælpe den her serie på, det er at dele den med dine venner. Vi ses i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.